Er du træt, Bettina? Nej. Se, vi har fået et havemøbel til børnene. Er det ikke fint? Og vi har kuglegrill. Og vi har børn. Og vi har børn. Se, der er Emma. Vi har også købt en sandkasse til børnene. Hej Sebastian. Hvor skal du hen? Tager du Emmas kiks? Nå, det er Sebastians kiks, som Emma havde taget. Emma, kommer du herhen? Emma, kom og sig hej til farmor. Emma, kan du sige hej til farmor? Ja. Snot og sand over det hele. Ja. Og Sebastian spiser kiks fra jorden. Det så jeg godt, Sebastian. Fantastiske børn. Altså, vejrudsigten den sagde jo høj sol og 15 grader over hele linjen. Men det må så være op på den anden side af skyerne. Fordi at her er i hvert fald nok omkring en 12 grader, og så er der overskyet. Men den sandkasse der, den er et kæmpe hit af børnene. Hvor skal du hen, Sebastian? Ja. Du vil på, skat? Hey mor, når I nu kommer op til august, hvis jeg ikke har fået lavet solbænken under vinduet, kan du så ikke lige komme og gøre det? Jeg ved, du kan sådan noget. Nå. Kan I vinke farvel til farmor? Kan I vinke til kameraet? Sebastian, Hej, hej. vink til kameraet. Her, der. Vink farvel. Farvel. Her. Og Emma, kan du også vinke? Ja, det var godt, Emma. Ja, det var godt. Og kan du også vinke? Hej, hej. Og hej hej. Kan du være med bøsse?